Klein? Nej, tak. Sidste gang jeg fik Kleiner, der havde julemanden haft mig op i røven. Det kender jeg godt. Julen er snart over os, og det samme er den danske komedie Undercover, hvor Linda P. og Roland Møller kommer grueligt på afveje på juleaften. Hej, jeg er Mik. Ingen samtale under kørslen, tak. Linda P. spiller den regelrytte og introverte politibetjent Rikke, som skal eksportere den noget mere frembrusende småforbryder Mik til Fyn, alt imens det umage par jages af skydeglade gangstere. Københavns politi, lovlig våbenbesiddelse, det tror jeg godt, vi... Filmen er instrueret af Nikolaj Peik fra Østkyst Hustlers, som har skrevet manuskriptet sammen med selveste Kasper Christensen. Men det er altså en anden stjernekomiker, Linda P., som slår sig løs foran kameraet. Og forleden var vi så heldige at få Linda P. foran vores kamera. I er jo lidt et sjovt umage par, der er Roland Møller. Altså sjov er, han er jo en enorm sjov person jo, men han har jo ikke rigtig lavet komik. Han har jo lavet så mange sådan virkelig seriøse film, ikke? Og så måske været lidt komisk kant til hans... også fordi, at manden er jo meget ærekær omkring sin kunde, så han var jo enormt nervøs for det her, og passer jeg overhovedet ind i det her og alt sådan noget. Og jeg kendte jo heller ikke ham. Altså han havde nok en fordom om mig, ikke? Jeg var hende der... fjerpekomikeren, og jeg havde en fordom om ham, han var ham der rebellen, der var vild bare for at være det, ikke? Og det viser sig, at vi er jo to bløddyr af en anden verden. Vi er bare to nørder, som i virkeligheden er ret sådan sørger for, om folk har kaffe på sættet, og sådan lidt mere hyggenæsserne, ikke? Så det var det største ting for mig på filmen, at lære ham at kende. Og han startede med at sige, hvad er det for en slags film, der er? Hvad tænker du ligesom, ikke? Altså, hvad kan få dig til at grine, hvor jeg siger, jamen altså, jeg lever jo af comedy, så for mig, der bliver det for tænkt nu til dags. Så jeg kan godt altså, grine af en joke og tænke, har kæft, det er godt ting og sådan noget, men indvendigt, ikke? For at få mig til at grine højt, der er det meget det latterlige komik. En, der falder på røven, eller en, der går ind i en dør, ikke? Hvor han bare stod og kiggede på mig helt stille i 5 minutter, ikke? Og tænkte, Jesus Christ, det bliver nogle lange måneder, det her, ikke? Og så sagde han, at jeg hader sådan noget fald på halen komik, det er simpelthen så dumt. Og så havde vi en scene, hvor vi skulle løbe i en skov, så tænkte jeg, nu lader jeg som om, at jeg falder over en træstamme og falder meget hårdt ned. Og så rejser mig op, lader som om det ikke er sket, og løber videre igen. Tænkte jeg, hvis det er, han griner af det, så er han fuld af løgn. Og det gjorde han griner af det. Og han troede faktisk, det var en fejl, ikke? Bare for at, ligesom at få skoven under ham og tænke, det er mange, altså jeg tror mange flere, er til helt dumt fald på halen komik, end de egentlig tør indrømme. Er det også svært at holde masken indimellem? Jeg havde svært ved at holde masken med Roland, fordi han netop han virker som den her udadtil rebelske rockertype, ikke? Og han er simpelthen så sød, og så han taler rigtig meget rigsdansk og kommer med de her rigtig gammeldags ordspil og kløveri og så videre. Så der kom jeg til at grine helt vildt meget, når han bliver den her meget, meget jordnær røvballeborger i virkeligheden. Ikke? Det synes jeg simpelthen er så sødt. Så det kom jeg til at grine af rigtig mange gange. Ikke? Det er bare den der kæmpe mand der, ikke? Der sidder og er sådan helt ydmyg. Mm-hmm. Altså, det synes jeg var så sjovt. Ja. Halløj! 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 Ifølge paragraf 45, 49 stykke 5, er det strengt forbudt at cykle på cykelstien? Cykelstien? Fortorvet, der er ingen, der ringer dig op. Tak. Jeg tænkte også noget, altså nogle af de der monologer, eller man skal kalde det, som Papa Sten har, der bare går helt... det var også... Jamen, hende havde rigtig mange problemer med, det har jeg altid, fordi at jeg simpelthen knækker sammen, hver gang hun åbner munden, ikke? Så det er foretrække, at hende og jeg står i hvert fald sit billede. Så jeg i hvert fald, bare jeg ikke har lyd på, så kan jeg godt få lov til at stå og grine, ikke? Så det er meget godt. Hey, jeg kan huske, min første undercover mission i 80'erne, det var fantastisk. Mm. Det var rough shit, du. Coke og gangbang og 5 fyre, der knaldede mig på skift, mens de sniffede coke i min røv. Det var bare... Din karakter, Rikke, der, hun tror måske ikke helt vanvittigt meget i starten på sig selv, og er måske ikke helt lige så bramfri, eller man skal sige, som vi jo normalt kender dig. Altså, var det interessant at spille? Var det også lidt svært at skulle... Jamen, det er så skægt, fordi at det er faktisk helt med omvendt fortegn i filmen. Hendes udvikling er faktisk helt den omvendte af, hvad jeg har lavet i mit liv privat, ikke? Fordi at jeg
har jo netop brugt enormt mange, mange år på at være den der kække, lidt drenge ting med hue på, ikke? Der ligesom altid lige havde en kæk bemærkning og sådan noget, ikke? Og det bliver enormt opslidende hele tiden at skulle være den der person, fordi jeg i virkeligheden er meget nørdet og meget stille og rolig og elsker at spille brætspil og går egentlig ikke så meget i byen og sådan noget. Ikke? Og det er faktisk helt den omvendte udvikling, vi ser i filmen. Ikke? Der starter hun med at være den her lidt nørdede regelrytter og sådan noget, men finder jo ud af, det er samme udvikling, bare på en anden måde. Ikke? Man kan sige, så efterhånden som folk siger, kan du ikke holde kæft med alle dine paragrafer, måske er livet ikke så sort-hvidt, så får hun sænket paraden efterhånden og tænker, nå ja, måske er det lidt ligegyldigt, hvad andre mener og tænker og synes om noget som helst. Ikke? Men det er også interessant for mig, sådan, altså det her skel, der er mellem stand-up og filmproduktion, ikke? Hvor sådan filmproduktion får det meget mere kontrolleret, ikke? Altså sådan med alt udstyr, alle de mennesker, der skal køre hele maskineriet, ikke? Hvor stand-up, der er det jo live, du er på, der er energien, der, altså du kan jo ikke bare lige stoppe op og tage et second take. Altså hvad, er der noget der, du sådan foretrækker, eller hvordan ser du skillen mellem de to? Er, de ikke, er den stor, eller er den ikke så stor? Foretrækker, det er jo også det er svært at snakke om, når vi sidder her og laver reklame for filmen. Der er mere ventetid, når man laver spillefilm. Ikke? Jeg kan ikke skabe mig som syg abe. Jeg kan ikke gøre, hvad der passer mig på en film. Men altså, jeg ved jo godt, hvis det er, vi kun har 2 minutter tilbage, og vi har den ene, altså vi har de 2 minutter til at tage scenen om en gang til, så hvis jeg gør det på min måde igen, så bliver det sådan, ikke? Altså, fordi at der ikke er andre muligheder, men man er nødt til at give sig lidt og være i samarbejde med instruktøren, ikke? Hvis jeg har en joke, og jeg ligesom får overtalt ham til, at altså det gjorde jeg på et tidspunkt, hvor vi sad og snakkede om en diskussion om muslimer, der ikke holdt jul og sådan noget, mig og Roland Møller, og jeg fik sagt et eller andet med, at muslimer, de spiser aldrig. Og så synes jeg, det kunne være sjovt at sige, når de holder Ramadan i stedet for Ramadan. Ikke? Og det fik altså det tog mig lige et kvarter at overtale holdet til, at de skulle arbejde over, så vi kunne tage den scene for at lave den joke der. Ikke? Så det er bare for at sige, at der er virkelig meget ventetid. Man kan ikke bare lige gøre et eller andet. Men vi er nødt til at holde den her plan her. Ikke? Det er lidt et stretch, men jeg tænkte, om der var noget overlagt sådan, meta over det her med, at filmen starter med Linda P., der uddeler P-bøder. Var det sådan helt overlagt, at der var sådan lidt et ekstra lag i det? Altså... Hvad, fordi jeg har fået mange P-bøder? Nej, jeg tænker det der med Linda P., og så uddeler du P-bøder. Ej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, at Kasper C. har siddet og tænkt. Da han skrev manuskriptet, men du kunne prøve at spørge ham. Det må man jo gøre, ikke? Altså, jeg sad i hvert fald selv og funderede med det samme. Det kan godt godt være, at der er et lag af løjet der, du har set, som jeg ikke har. Det tror jeg ikke, men du kan prøve at spørge ham. Ja. Hej. Vi er ude ved Storebælt. Ej, jeg gider ikke det her, hvad det her til. Er I klar til en super sexy omgang nisse strip?